før, og nu ringer juleklokkerne. Mor, må vi snart komme hen til juletræet? Ja, om et øjeblik, kære børn. Far er ved at tænde julelysene. Mor, var det længe? Nej, det er børn. Det var ikke ret længe. Men tager jeg nu godt ind og se ganske stille. Nu lukker mor vinduerne op, så kan vi høre salmesangen over fra kirken. Glædelig jul, alle sammen. Glædelig jul.